And I don't know why, but I just thought, you know what, this year might be nice to document some things. We'll see how it goes, because I'll probably forget, but yeah, okay. Welcome to our som om den ikke eksisterer. Et år, jeg har tænkt på det år i flere år, og jeg græd en tår for hver en tår, og hver en bid, der blev spist, hvad et liv, der blev vist. Et år, jeg har tænkt på det år i flere år, og jeg græd en tår.